Det her, det er en Walden N350 guitar. Det er en klassisk guitar, altså en guitar med nylonstrenge på. Den er på mange måder traditionelt bygget, men med noget fyretræ her på den forreste side og noget mahogany på de andre sider. De her klassiske guitarer, de er rigtig, rigtig gode, når man skal starte med at lære at spille guitar. Fordi det er lidt nådigere for fingrene, når man skal til at begynde at trykke strengene ned. Den lyder rigtig, rigtig godt, og den har en ekstra feature, som er, at den har sådan to glasfiberstænger igennem halsen, som gør, at den har en meget, meget høj stabilitet. Det vil sige, at den begynder ikke at spille der pus hen ad vejen med at gå ud af justeringen. Den holder justeringen rigtig, rigtig godt, den guitar her. Og den lyder sådan her.